Valgdebatten tager i dag en ny drejning. Vi vil tættere på, vi vil tydeliggøre forskelle og ligheder partierne imellem. Derfor har vi i dag inviteret højre side af Grønlands politik til en forhåbentlig intens debat alene dem imellem. Velkommen til valgdebat med formændene for Atassut og Demokraterne. Og det er jer to. Velkommen til Knud Christiansen, formand for Atassut, og Anda Uldum, formand for Demokraterne. Tak. I repræsenterer de to eneste partier i Grønland, som har et egentligt liberalt grundlag, i hvert fald teoretisk. I kæmper om mange af de samme vælgere, men der er store forskelle, og dem vil vi prøve på at finde og få en forklaring på i aften. Velkommen til. Tak. Anda, lad mig starte med dig. Hvis jeg var liberal vælger i Grønland, hvorfor skulle jeg vælge at stemme på Demokraterne frem for Atassut? På grund af, at vi fører vores politik i praksis. Kort svar. Knud? Hvorfor skulle jeg som borgerlig vælger i Grønland vælge Atassut frem for Demokraterne? Fordi vi helt klart vil gøre noget ved erhverv, nye erhverv, og med skattelempelser, for eksempel 1 års fri skat, så også inden for fiskeri. Hvis man kigger lidt på jeres valgprogrammer og jeres folder, så tegner der sig et noget forskelligt billede de to partier imellem, trods jeres et eller andet sted fælles liberale udgangspunkt. Atassut, hvis vi bliver ved jer, så tegner I et billede af et mere, hvad kan man sige, konservativt, borgerligt parti. I har meget fokus på bygder, på traditioner, på status quo. Kodeordene i jeres valgfolder er meget ensartethed, ligeværd, engagement. Er I et mere traditionalistisk borgerligt parti? Det kunne være. Vi er i hvert fald et liberalt parti, men vi bor i et meget langstrakt land. Det betyder, at vi har mange bygder, som er vores medmennesker. Og mange ude i bygderne, det skal deres fabrik, anlæg, så dem har vi også fokus på. Så men det virker sådan, at I spiller på det traditionelle udvikling af noget, I helst på en eller anden måde sådan ikke går for meget ind i. I vil gerne have, at det bliver, som det plejer at være. Er det også sådan, I oplever jer selv? Altså, når vi ser på, hvor mange penge vi får af vores eksport, det er fisk, og det er også inden for fiskeri, vi vil gøre meget mere, og vel at mærke inden for bæredygtighedsprincippet. Så vi mener, at vi skal være mere inden for fiskeriet. Der er meget mere, vi kan hente og udnytte vores ressourcer. Det kommer vi til. Anda, hvis man kigger på jer, så er det en lidt mere, hvad kan man sige, aggressiv fremførsel. I snakker, der er mere fokus på frihed. Der er nogle ord som dynamik, som I meget gerne vil ind i. I snakker meget om økonomiske reformer. Er I meget mere over på den, hvad kan man sige, ultraliberale fløj i Grønlands politik i dag? Det vil jeg ikke synes, vi er. Men jeg vil da sige, at vi er noget mere liberale end Atassut i den måde, vi fører vores politik på. Vi er gået ud fra realiteterne. Faktum er jo, at landets økonomi bløder, og det er det, vi agerer ud fra, og det er det, vi er gået til valg på. Vi vil gerne have genoprettet vores økonomi. Vi vil gerne have, at erhvervslivet skal få nogle bedre rammer med hensyn til vores forslag, som nyder frem hos de andre partier, med hensyn til at sænke selskabsskatten, forbedre afskrivningsvilkår, og jeg kunne blive ved og ved. I snakker meget direkte i jeres valgmateriale om reformer, økonomiske reformer, vi må tilpasse. Er I det, man kalder et meget reformvenligt parti? I vil gerne de her reformer for at rette op? Jeg vil lige starte med at sige, selvfølgelig Knud Christiansen sagde, at de arbejder meget for bygder og byer. Vi går til valg på, at vi skal arbejde for hele Grønland, og det er uanset om det er en bygd eller en by, det er så
Altså, det er ikke noget, der betyder det største, om det er det Hvad er ene det eller det andet. præcis, der adskiller jer fra Adasut, ifølge dig selv? Jamen, vi har en vision om, hvordan vi gør tingene. Vi har set under hele valgkampen, at vi er alle sammen meget enige langt hen ad vejen om, hvad udfordringen er. Men det, jeg har manglet, det er, at de andre partier går ud og siger, hvordan vi går ud af den krise, vi gør. Og der har demokraterne for mig at se været det eneste parti, som har en plan inden for reformområdet, om det er reform inden for økonomi, inden for sociale anliggender. Knud, hvad siger du til det, Anda siger her? Hvor ser du forskellen mellem jer og demokraterne? Altså helt klart, som Anda var også inde på, vi har en meget klar bygdepolitik, sundhedspolitik, og vi vil også reformere erhvervslivet. Det er netop det klare budskab, vi har haft i forhold til måske demokraterne og måske i forhold til de andre. Men med hensyn til selskabsskatten, som vi også bemærket, at demokraterne også var inde på, det er noget af en gammel Adasut-politik, men det betyder også, altså dengang, der var de 3 gamle partier, Adasut, Siumut og IA, der var det Adasut alene, der havde kæmpet på selskabsskatten. Kan du lige prøve at konkretisere, hvor ser du den konkrete forskel mellem jer og demokraterne? Altså den forskel, det er, at vi har spredt byggeriet, som vi også vi fortsætter med. Samtidig vi bygger Nuuk. Vi vil gerne udrydde den der debat omkring Nuuk mod kyst mod Nuuk. Den debat vil vi gerne udrydde, fordi det er et samlet land, vi skal arbejde på. Når man læser jeres folder, så er det næsten blottet for økonomiske reformer, for ord om arbejdsløshed. Er I lidt bange for reformer? Nej, slet ikke. Det er netop det, vi vil gøre noget ved. Vi vil skabe nye arbejdspladser, vi vil gøre skatten lempeligere i et skattefrit år til de nye erhverv, der kommer, virksomheder, hele landet. Og så vil vi også gøre noget ved fiskeriet, meget mere inden for bæredygtighedsprincippet. Vi udnytter ikke vores store ressourcer, altså vi er et kæmpe langstrakt land, og det skal vi udnytte meget mere inden for fiskeriet. Så det er netop der, vi har vores klare budskab i forhold til mange andre. En hurtig over til dig, Anda Uldum. Ja, vi er igen, der er vi mere realistiske. Jeg kender ingen virksomhed, der er ude og betale skat det første år. Der investerer man rigtig meget. Altså, det synes jeg er lidt sådan noget valgflæsk, når man går ud og siger, at man gerne vil lave det første år skattefrit. Der er vi mere konkrete, hvad vi vil gøre. Vi vil gerne have sænket selskabsskatten. Vi vil gerne forbedre afskrivningsreglerne, hvilket de har været ude, jeg tror 20-30 gange og beklager, at jeg selv har været med til at forringe. Det vil vi gerne gøre bedre, og vi er ude og vi vil gøre noget ved arbejdsløsheden. Alle taler om, at det skal kunne betale sig at arbejde. Ja, det er vi alle sammen enige om, men hvem er de eneste, der kommer med et løsningsforslag? Det er os igen. Vi er ude og sige, at vi skal have indført et beskæftigelsesfradrag. Det er der rigtig mange, der har sat spørgsmålstegn ved. Også det der med selskabsskatten. Derfor med hensyn til beskæftigelse... Den får Knud lige lov til at tage på herfra. Ja, altså, vi er et liberalt parti. Det betyder også, at vi tænker liberalt. Vi siger, 1 års skattefrit år, det er en investering. Det vil skabe arbejdspladser. Der kommer flere skatter. Vi skaber varige arbejdspladser. Det er en investering i sig selv. Så hvad mere liberalt kan de bære? Hvis du tænker på Grønland, og det Grønland, du ser for dig med jer i spidsen, hvor tror du, i hvilken retning vil du dreje Grønland, som du ikke kan se demokraterne dreje det i? Altså, så vil vi gerne, hvis vi kommer til magten igen, så vil befolkningen se mere byggeri, spredt byggeri, flere praktikpladser, et bredt forlig omkring sundhedsvæsenet, fiskeri, at vi udnytter meget mere omkring vores levende ressourcer, fisk, at vi undersøger mere af vores farvand, så vi bruger dem og udnytter dem til fiskeri, nye erhverv. Der vil blomstre flere erhverv. Altså, vi er et meget erhvervsvenligt parti. Det betyder også, at vi vil gerne se mange flere
virksomheder, nye virksomheder, folk, der hjælper sig selv, hjælper deres familie, forsørger dem, så fokusen med hensyn til offentligt kan fokus være til de svageste. Så det er et godt liberalt begreb. Hvor ser du, i hvilken retning kunne du godt præge Grønland, som du ikke kan se at Atassut kunne gøre? Jamen, de kunne starte med at kigge indad og kigge på de forslag, de stiller i Inatsisartut. Altså, hvis man går rundt og kalder sig liberal, så skal man også agere liberal. 6. november 2013, der blev forslag til finansloven behandlet i Inatsisartut. Der havde Atassut et meget, meget bemærkelsesværdigt ordførerindlæg, hvor der står, at de gerne vil forhøje landskatten, eller indkomstskatten med 1%. Det er ikke særlig liberalt, det synes jeg ikke. Det tror jeg heller ikke, der er særlig mange, der vil skrive under på. Og så en anden ting også, at man går ind for ting som ensprissystemer, og jeg ved ikke hvad. Altså hvis man er et liberalt parti, en gang imellem, så må man jo også erkende, hvis man flytter sig mellem de ismer. Altså nu skal vi jo ikke lave alt muligt ismer, liberalisme og socialisme, men for mig at se, så har de flyttet sig meget, meget over mod venstrefløjen. Måske en højrefløj af en venstrefløj. Den får du selvfølgelig lov til at gribe her. Jeg finder det ikke mærkværdigt, at demokraterne selv er lidt forvirret omkring, hvor de selv er. De kalder sig socialliberale, men ønsker at være liberale, ligesom os vi er. Altså, vi er et halvgammelt parti. Så men det betyder, har en pointe, når I siger, at I er inde og lave skatteforøgelser og lave ensprissystemer, altså, som jo i hvert fald ikke virker som en specielt liberal politik? Jeg vil sige, at demokraterne de skal meget snart finde ud af, hvad de vil. Et godt liberalt parti betyder også, at vi søger godt på vores svageste. Det er et godt liberalt parti at være. Så det der med at være lidt forvirring omkring, hvor de selv vil være, det er så deres problem. Men lad mig sige på den måde, de må gerne samarbejde med os omkring vores skattepolitik, vores brede forlig, fiskeri og et klart politik omkring vores bygder. Det må de meget gerne samarbejde med os. Er I identitetsforvirret? Nej, det vil jeg kaste tilbage med i et hug. Altså, det der med at støtte de svageste, selvfølgelig vil vi da støtte de svageste. Altså, man går ikke ind i politik for at arbejde for nogle bestemte befolkningsgrupper. Vi arbejder for hele Grønland, og vi er et socialliberalt parti. Altså, ordet liberalt, om du siger, at du er socialliberal, det er liberalt, og jeg synes ikke, at Atassut har udvist særlig meget liberalt politik i mange år. Jeg anerkender, at Atassut, da de startede op, der var de meget, meget liberalt, og hatten af for det var rigtig, rigtig kompetente og dygtige folk, man havde dengang. Hvem får du hurtigt en mulighed for at svare på, Knud Christiansen? Atassut startede helt tilbage i 78. Det vil sige, selskabsskab. Det er ikke en ny opfindelse. Det er noget, Atassut har været banefører på i rigtig mange år. Er I det stadigvæk? Netop. Og det er netop det, i vores klare budskab har sagt, vi vil igen nedsætte selskabsskatten, så vi får, eller giver muligheden til de nye erhverv, til de folk rundt omkring, der drømmer at være selvstændige. Det er netop det drejer sig om. Så det der med forvirring omkring, hvad det er for et politik, de må det selv lege med. Så lad mig sige på den måde, vi inviterer alle partier omkring selskabsskat, omkring brede forlig, omkring sundhed, fiskeri, nye erhverv. Det er netop det, vi har brug for, landet har brug for, og Atassut vil meget gerne være banefører på de sager. Anders, du har markeret? Jamen, det er fordi, at Atassut ikke er særlig liberalt mere, det er ikke ensbetydning med, at demokraterne ikke vil samarbejde med Siumut. Tværtimod, vi har rigtig mange punkter, hvor vi kan samarbejde og tale om tingene. Altså, den her debat, den tror jeg, den er tiltrængt, fordi selv før min tid, der har den her kørt på i rigtig, rigtig mange år. Altså, Atassut har været med i så mange år i at regere i det her land.
Men jeg kan bare ikke se, at Atassut har haft sådan et ordentligt fingeraftryk i det. Det er som om, at Atassut er forsvundet lidt i skyggen på de partier, de har samarbejdet med, desværre. Altså, og det er ikke for at være ond, jeg siger det. Jeg siger bare tingene, som de er. I har siddet som lillebror i en del regeringer gennem årene. Er I forsvundet lidt i det politiske billede? Altså, lad mig lige sige det sådan, at om vi har været lillebror, det tror jeg ikke. Vi har været i magten sammen med Siumut. Det var os, der sad i koalition sidste gang. Og vi overtog regeringen efter IA og Demokraterne, hvor byggeriet var stoppet rundt i kysten, hvor det var en meget asocial politik mod bygderne, hvor fiskeriet blev presset, hvor fiskerne blev presset. Der var flere fiskere uden licenser end fiskerne selv måske i hele landet. Så alene det har det været et kæmpe opgave for vores regering dengang. Og jeg ved ikke, om jeg bliver glad, hvis den bliver slået en dag. Vi har netop også i vores koalition, da vi sad i magten, lavet en rekord med hensyn til byggeri. Vores gode naalakkersuisoq for boliger, Sigurd K. Hellmann, han sørger for, at nu byggeriet kan være i gang, også i dag, med hensyn til hele landet. Omkring mindst 420 millioner er reddet i løbet af 1 år og halvt år. Så det er en ny rekord. Og, er I ikke selv druknet lidt, Demokraterne? I sad i en regering med IA, hvor det måske også kunne være svært lidt at få øje på Demokraternes politik. Tværtimod. Hvis man har fulgt med i medierne, så er vi slet ikke forsvundet. Altså det der med, at hele byggeriet gik fuldstændig i stå under vores tid, det synes jeg er noget vrøvl. Altså at bygderne er blevet udsultet og udhulet, men det var under jeres magt. Altså, det er ikke sket i de 4 år, vi har sat der. Vi har gjort rigtig mange gode ting under de 4 år, vi har sat der. Så ophævelse af ensprissystemet, det var I med til. Det var faktisk et kæmpe slag dengang. Så vidt jeg kan huske, så var Atassut en del af den koalition dengang. Knud, det får du lov til at kommentere på hurtigt, ja. Altså, lad os lige være realistiske. Da vi overtog magten, i løbet af de små 4 år, altså meget korte 4 år, da I sad ved magten, der var mindst 30 selvstændige rundt omkring i kysten. Tømrere, rørlæggere, malere, små selvstændige virksomheder stoppet, gået konkurs. Og det er den arv, vi fik. Det er den opgave, vi overtog fra den forrige regering. Og vi har lige siden knoklet for at beholde befolkningen op at stå, sprede byggeriet. Vi har nye multihuse, der er nye på prøve. Vi har spredt byggeriet. Omkring mindst 420 millioner er i gang nu. Det lad os ikke spille den hurtigt over til dig. Jamen, der skal bygges der, hvor behovet er. Altså, at byggeriet gik fuldstændig i stå under vores tid. At jeg siger, at det er vrøvl. Altså, i 2011, der blev der i brug taget 400 boliger. 400. Hvordan kan man så sige, at det gik helt i stå? Det er faktisk gået helt i stå de sidste 1,5 år. I har sagt sat ved magten. Altså, der er 300, omkring 300, op til 300 medarbejdere i forskellige virksomheder, som er blevet opsagt på grund af, at der ikke bliver bygget længere. Man har fjernet nogle midler, som skulle være brugt til byggeri, og så har man en eller anden drøm om, at man skal bruge de 400 og fjerne boligerne og bygge en lufthavn ned i Qaqortoq. Altså, lad os lige tale om ansvarlighed her. Den får du lige lov til at kommentere på, Knud.
Jeg synes, at det er efterhånden lidt sjovt, når du bruger igen og igen en finanslov, der er slet ikke trådt i kraft. Men den var til forventning, da vi startede med den. Men så blev der udskrevet valg. Så vi støtter stadigvæk et lufthavn i Raudor. Det betyder mere turisme, mere struktureret trafik. Og ikke mindst, vi skal have økonomien til at gå i gang igen hurtigst. Det er derfor, vi har sagt, at vi skal investere i nye virksomheder. Folk, de skal selv op og stå og starte nye virksomheder. Men så skal vi politikere sørge for, at rammerne de er det rigtige. Så, nu skal jeg ikke lave en misforståelse eller sige noget misforstående, men vi støtter stadig op om, at der skal være en lufthavn i Raudor. Ingen tvivl om det. Det er vi 100% sikre på. Det skal bare ikke ske via en finanslov. Vi kan ikke blive ved med at bruge penge, vi ikke har. Lad os bare tage, at det var 400 millioner, vi talte om. Sidste efterårssamling, hvis ikke det var forårssamling, der var Atassut med til at beslutte, at man skulle bygge en ny Inatsisartut-bygning til 300 millioner. Vi er lige pludselig op på 400 millioner. Vi mener, at de 400 millioner, det kunne bruges til boligbyggeri. Lad os bare tage Nuuk Tasiilaq som et eksempel. Altså, der er rigtig mange mennesker, som ikke har et tag over hovedet. Det er der, ansvarligheden kommer ind, og det er der, vi påpeger, at vi er mere økonomisk ansvarlige. Og alt det der med, at alt skal foregå fra det offentlige, det hører vi jo altid fra Atassut, men vi er mere liberale. Vi tror på folket. Vi vil have pengene ud og arbejde ud i samfundet. Knud, du får du hurtigt lov til. Ja, altså, jeg synes, det er lidt sjovt, fordi at kalde sig selv for en social-liberal, men inderst inde vil være liberal, ja, det er en pointe. Men, altså, lad mig sige, byggeriet, det er netop det, vi har spredt. Det er netop det, jeg snakker om lige før. Vi har slået den rekord i Atassut omkring 420 millioner. Det betyder, at både i Nuuk og i Maniitsoq, Qaqortoq, Aasiaat, der er byggeriet i gang. Der er virksomheder, der arbejder dag og nat. Ja. Vi stopper lige den her og springer videre i det program, jeg har lavet herover, og det er nemlig, at vi går lidt mere ind i nogle af de her konkrete ting, der har været på dagsordenen, både i valgkampen og i den sidste politiske periode. Selvstyrede virksomheder og privatisering af dem er blevet en varm kartoffel i valgkampen. Hvis vi starter med dig, Anda, er de selvstyrede virksomheder en torn i øjet på jer, eller er det nogen, der sikrer en fornuftig udvikling af Grønland? En torn i øjet vil jeg ikke kalde det, fordi de yder en meget, meget vigtig service for landet. Men når det så er sagt, så vil jeg dog også sige, at der er nogle af vores selvstyrede virksomheder, som er en levn fra kolonitiden, som vi bør tale om. Vi så gerne en privatisering, altså vi kunne tage Piderssuisok som et eksempel. Altså det, før i tiden, der hed det KGH, og jeg ved ikke hvad. Men sagen er, vi vil gerne ud og privatisere, men vi vil ikke privatisere bare for at privatisere. Vi vil gerne styrke det private marked. Igen, der hvor vi går ind og siger, det er, hvor vi vil sænke selskabsskatterne og forbedre afskrivningsreglerne. Og en ting, der altid har undret mig, jeg stiller ikke spørgsmålstegn ved, at der er visse selvstyrede virksomheder, såsom RAL, som har en forsyningspligt, fordi det er jo et vidtstrakt land, det sætter vi ikke spørgsmålstegn ved, men dele af RAL, lad os tage Arctic Base Supply som et eksempel, og så er der en masse underafdelinger, og jeg ved ikke hvad, som snilt kunne være besat af det private marked. Vi har også Tele, som laver alt muligt under. Jeg synes, Tele er sat til at sørge for telekommunikation og internet, og så er det det, de skal lave, og ikke muligt andet krimskrams, fordi det har vi et privat marked til at klare. Knud? De selvstyrede virksomheder, er din torn i øjet på jer? Skal de privatiseres? Og i så fald, hvilke af dem, synes I? Altså, i Atassut optik er det sådan, at vi skal privatisere de ting, vi kan privatisere. Vi skal ikke privatisere bare for privatiseringens skyld. Det kan være for eksempel, Anda var inde på, som vi ellers startede under vores regering, nemlig liberalisering af tele. Det kan være en af dem.
Det kan være inden for trafik, skibstrafik måske, altså nogle dele af trafik. Så det kan være en af dem. Men, så I hylder begge to en privatiseringstanke. Er der andre, der kunne blive privatiseret med god fornuft? Altså, det kan være måske inden for service i yderdistrikterne måske. Så, hvad er fordelen ved at privatisere dem? Det er, at altså offentlige, offentlige skal ikke tage sig af alt. Vi mener, at offentlige er for stort her i landet. Det skal være private. Det skal være private, der sørger for inden for trafik. Nogle dele af trafik måske. Så alt skal ikke være offentligt i vores optik. Ander, burde I ikke så pjalterne sammen og få denne her privatisering af de selvstyrede offentlige virksomheder sat mere på landkortet i fællesskab? Vi er åbne over for samarbejde, og som jeg allerede har sagt, så er der mange punkter, hvor DASUT og demokraterne kan samarbejde. Jeg vil så også lige sige, at med hensyn til at privatisere, det handler jo om konkurrence. Når du får noget konkurrence, så påvirker det priserne, og det er det, vi gerne vil ind og pille ved. Jeg har noteret mig, at man går meget op i at fiske. Vi skal have noget mere ud af vores fisk. Uden tvivl om det, det er vi alle sammen enige om. Men faktum er, at de andre partier klemmer. Det er rammerne, vi skal pille ved. Vi skal ikke bare sige, at vi skal have noget mere af det. Det er alt for nemt. En af de problematikker, der er, det er vores fiskerilov for det første. Altså nu kommer vi lige lidt langt omkring. Lad os lige holde os på sporet her, fordi jeg har andre ting, jeg synes er lige mere oplagt at komme ind på, nemlig for eksempel råstofferne. I har siddet sammen med Siumut, lavet en principophævelse af uran. Det er ikke så meget det, men I er begge to enige om, at råstofsektoren er en vigtig del i udviklingen af Grønlands økonomi. Men I vil en vej, der hedder royalties. I vil en vej, der hedder ikke royalties, men selskabsskat. Hvorfor er de to veje så forskellige, Knud Kristiansen? Hvad er fordelen ved royalties? Ja, altså, vi mener, at de mineraler, vi har, de skal vi have noget penge på. Royalty, det er en af vejene. Så vi er åbne for alle de ting, vi kan få penge ind af, altså for. Men hvad er fordelen lige præcis med royalties, og så ikke ved en selskabsskatsmodel, som demokraterne for eksempel er tilhængere af? Altså, selskabsskatten, det er noget, vi har kørt med i lang tid. Så den er jeg også med på. Det har vi altid været. Og, men I har indført en royalty sammen med Siumut. Hvorfor? Ja, royalty er vigtigt. Vi får penge på det. Altså, når vi giver en tilladelse, så skal det også være en licens. Tilladelse skal også kræves med royalty. I er ikke tilhængere af royalties. Hvorfor tror I ikke på det? Jeg vil ønske, at Knud havde svaret, hvad forskellen er. Det er, at vi har mistet 3-cifrede millionbeløb. Det siger nogle af minerals, vi har ved at indføre den her royalty-beskatning. Så, men jeg vil så også sige, at råstofferne er jo ikke det, der kommer til at redde landets økonomi, tværtimod. Man har henvist meget til et mineprojekt, et meget spændende mineprojekt, vi har ved Fiskenæsset. Det er jo ikke noget, der sådan gør det helt store ved landets økonomi som sådan, men det er en del af det. Det skaber arbejdspladser, det skaber skatteindtægter, men det er jo ikke det, der så du mener, at royalties, det skræmmer selskaberne væk? Det gør det for strengt for dem at komme, derfor er du ikke tilhænger af det? Ja, og for det andet, så ved jeg, at de vil sige med det samme, jamen de er her endnu. Ja, det er de nødt til at være, fordi hvis der er royalties, så kører de efter royalty-modellen. Men hvis det er selskabsskatterne, så kører de efter det. Men sandheden er, vi har mistet, eller det Nuna Minerals går ud og siger, det er, at vi har mistet 3-cifrede millionbeløb. Det er flere 100 millioner, vi taler om her. Så det, at man ikke har kunne mødes på en eller anden måde, det er skal bare du lige have svaret på. Jo. Altså, der er rigtig mange muligheder, vi kan finde ud af, og at DASUT, vi har altid været åbne på samarbejdet. Det er vi gode til. Det har vi altid været. Og vi vil meget gerne drøfte også med demokrater omkring, hvilke metoder vi skal bruge. Det har vi åbne på. Altså, med så royalties er også til debat? Ja, men vi skal have penge. Vi skal have økonomi til at køre videre. Okay.
Lad os lige, I har nævnt det hurtigt, ensprissystemet, som I i Atassut godt kunne tænke jer at indføre igen, det vil sige ens pris på el, vand, varme i både bygd og by, hvor det i dag er blevet differentieret. Hvad er fordelen ved ensprissystemet og genindførelsen af den ifølge Atassut? Fordelen er, at alle betaler ens. At alle hjælper hinanden. Så. Hvorfor går I ikke ind? Er det ikke et solidarisk princip, I kunne hylde også? Solidaritet handler ikke bare om at modtage. Altså, hvorfor skulle en enlig mor til et barn betale for en velbetalt kontorchef op nordpå, eksempelvis? Enspris er jo, at de byer og bygder, eller de byer, hvor der bliver lavet strøm, der kan man få den billigere. Hvis man indfører ensprissystemet, så sørger man for at udligne priserne, så dem, der egentlig kunne få det billigere, betaler mere. Dem, der har det dyrere, får det lidt billigere til gengæld. Rammer den ikke socialt tilfældigt, som Anne er inde på her? Det mener vi ikke. Altså, for eksempel, det er ikke alle steder, vi har energi fra vindressourcerne, ikke? Så det er ikke alle, der har de muligheder, så som andre har de. Så derfor er det sygt valgt. Det skal være ens. Det skal være ens. Det skal være attraktivt at arbejde, har vi hørt meget i denne her valgkamp. I har det også med i jeres valgmateriale. Hvad er det? Hvordan mener du, at I vil gøre det mere attraktivt at arbejde? Det er at indføre beskæftigelsesfradrag. Altså, sådan som det er nu. Det første, vi gjorde, da vi indgik i koalition med Inuit Ataqatigiit og Qatusraaqatigiit-partiet, det tidligere parti, det var, at vi fik lavet en skatte- og velfærdskommission, som skulle ind og granske de problematikker og de udfordringer, vi har foran os. Og det har de gjort fantastisk med at fremkomme med en rapport med en række anbefalinger. Og dem vil vi gerne ind og kigge på, fordi det er ikke derfra, jeg har mit beskæftigelsesfradrag. Det kommer af det danske system. Men her for nogle dage siden, der læste jeg i Weekendavisen, at rent faktisk, da man indførte beskæftigelsesfradraget i Sverige, der er det givet en vækst i Sverige på national vækst på 2,5%. Og jeg beklager, at jeg har været ude og sige to forskellige tal i henholdsvis den grønlandske og danske, og der har nogle politikere fra andre partier bemærket og brokket sig lidt over, så jeg har sendt materialet til dem, og jeg vil selvfølgelig gerne dele viden, fordi jeg ved også godt, at det er åbnet over for, at vi indfører. Vi skal have Knud på banen med det her. Knud Christiansen, er I enige om, at det skal gøres mere attraktivt at arbejde, og i så fald, hvor kunne I tænke jer at slå hen og gøre det mere attraktivt? Ja, absolut. Og vi vil også meget gerne drøfte med omkring beskæftigelsesskatten der. Det vil vi meget gerne, fordi alt det kan gøre vores økonomi bedre og hurtigere, det vil vi drøfte om. Men er der andet? Der skal være nye erhverv, altså vi skal skabe arbejdspladser. Det betyder flere skatter. Så nye erhverv og meget mere fiskeri, selvom han er lidt imod. Så vi ønsker meget mere fiskeri inden på bæredygtighedsprincippet. Så de to ting, det hænger helt sammen. Men hvordan gør man med det mere attraktivt at arbejde? Er der nogle konkrete ting, I har overvejet? Ja, det der med skatten, at fri skat i 1 år, nye erhverv, og andre, som vi vil reformere inden på erhvervet. Hurtigt en lille runde, inden vi kommer til noget helt andet. Det er selskabsskatten, I har snakket om, den skal ned på 20. Hvorfor det? Fordi vi skal kunne konkurrere mod andre lande. Altså, sådan som det er nu, der er det så uattraktivt at drive virksomhed i det her land. Og det skal vi have ændret på, så vi kan I en tid med en økonomi under pres, er der råd til at tage den chance og håbe på, at det giver noget gevinst? Folk bliver ved med, de andre partier bliver ved med at sige, at det er en omkostning. Det er overhovedet ikke en omkostning. Det er en investering for fremtiden. Pengene ryger direkte ind igen. Det er vi fuldt ud overbevist om. Har I en selskabsskat i tankerne, hvor et niveau, hvor I kunne lægge den ligger på 30 i dag, tror jeg det er, ikke? Jo, vi fra Atassut har tidligere opnået, sammen med Siumut, i starten af 0'erne må det være, at få den nedbragt med 5%.
Og vi ser det som en investering. Det er en investering, og vi ser mellem 25 og 20. Så vi må snakke sammen. Fradrag. Og jeg ved også, er 20% realistisk for jer? Er vi lige være med på den? 20-25 deromkring. Okay. Men vi er meget åbne på videre debat. Vi hører her, at der er en del ting, som I er enige om i hvert fald. Alligevel har I samarbejdet med Siumut i denne her valgperiode. I arbejder med IA. I har faktisk stået på hver jeres side af den lille kløft, hvis man kan sige det på den måde. Hvorfor har I ikke samarbejdet til fordel for den borgerlige liberale vælger i Grønland? Hvorfor modarbejder I står på hver sin side af det her skel? Anda? Jamen, jeg synes, at vi har samarbejdet fremragende, dengang man var i opposition sammen. Så altså, Atassut og demokraterne har det samarbejde, men den tid, vi var i og skulle indgå i koalition. Undskyld? Ikke de sidste mange år? Nej, desværre, fordi det har været svært at finde Atassuts grundlæggende standpunkter i deres politiske udmeldinger, så det kan være, det må have været nogle af de grunde. Altså, nu har jeg kun været med i spillet i 5 år, så hvad der er sket forud min tid, det skal jeg ikke kunne sige. Men hvorfor ser vi ikke tættere samarbejde mellem den højrefløjen i Grønlands politik? Hvorfor skal I bekrige hinanden? Altså, jeg vil også sige, at vi er begge to ret nye formænd, så jeg ser meget frem til vores nye samarbejde med demokraterne. Men også ved tidligere, der har vi et pragtfuldt samarbejde i udvalget. Det skal jeg også huske på. Vi har også gode erfaringer med samarbejde med, altså vi har siddet sammen i koalition sammen med demokraterne ude i kommunerne. Det har vi også gode erfaringer med. Så hvis vi ser efter valget den 28. Det ser ikke ud som om, at Siumut og Atassut får et flertal til sammen. Det ser heller ikke ud som om, IA og demokraterne kan få et flertal sammen. Til gengæld kunne det se ud som om, at hvis I gik sammen, så ville der være et flertal med et af de store partier, og I kunne vel på den måde have mere indflydelse på, at der kom flere borgerlige, liberale mærkesager på tapetet. Kunne man forestille sig det for sig, Anda? Jamen, vi er åbne over for enhver samarbejde, så det kan jeg ikke udelukke. Knud? Ja, men nu er jeg ikke slet ikke spor om resultatet, men vi har sagt, at vi er altid åbne på samarbejde med alle partier. Er det noget, I vil gå målrettet efter? Altså, jeg vil sige, at vi er altid åbne på samarbejde, også med demokraterne. Var det noget, I kunne gå målrettet efter? Målrettet, det må jo komme an på en forhandling. Altså, når valget er overstået, og vi har tallene, så tegner der jo et billede, hvor man kan se, hvem der kan mønstre et flertal. Men det handler jo ikke kun om at få noget magt for demokraternes vedkommende. Altså, så længe vi kan få noget god demokratpolitik ud, så er vi der. Men det handler vel om at få jeres mærkesager igennem? Lige præcis. Og så lyder det jo til, at I stadigvæk slås lidt med hinanden frem for at samarbejde. Jamen altså, nu skal jeg ikke stå og være hånende over for Atassut. Det er slet ikke hensigten, men jeg mener bare, at Atassut har flyttet sig meget, meget over mod venstre. Det har man også kunne se, at det har været meget, meget nemt for deres tidligere medlemmer at flytte til Det virker som om, der stadigvæk er lidt, om ikke, så i hvert fald lidt dårlig stemning alligevel de to partier imellem. Jo, altså hvis demokraterne kan få en klar og mere social bygdepolitik, klar og mere bred fiskeripolitik, uddannelsespolitik, omkring brede forlig, snakken, sundhedsvæsenet, så siger jeg, at der kunne være et rigtig godt samarbejde. Valggrafik frem, der kommer herover, så kunne jeg godt tænke mig, at I lige drysser et enkelt Facebook-spørgsmål ned her, som er relativt, tror jeg, hurtigt at svare på, som er blevet skrevet. En folkeafstemning om uran, ja eller nej? Anda? Jeg vil starte med at sige, at jeg synes, det er en utidig og udemokratisk måde. Siumut og Atassut rullede nul-tolerancen væk, eller fjernede nul-tolerance, fordi vi så gerne, at vi drøftede tingene, før vi afgjorde sådan et skelsættende punkt. Men
tilbagerulling af en nul-tolerance. Det går vi ikke ind for. Vi vil hellere ind og undersøge hele uranområdet. Er der grobund for, at man kan drive uranminer i Grønland? Og er det miljømæssigt forsvarligt, sundhedsmæssigt forsvarligt? Det skal undersøges til bunds, før vi afgør, om vi er for eller imod uran. Jeg går også ud fra, at I ikke støtter en folkeafstemning om uran. Nej, det gør vi ikke. Hvorfor, og hvad siger I til Anders om, at det var en uheldig måde, at I fik gjort op med den her beslutning på? Altså, en regering er en regering. En regering er en regering, og når folket har talt, så har folket talt. Fint. Det betyder også, at regeringen skal beslutte ene eller det andet. Som vi lige ser fra en meningsmåling, som vi fik offentliggjort i går, så kan vi se, at demokraterne er på vej op. De er gået fra 6,3 til 9,6% af stemmerne, mens Atassut er på vej tilbage fra 8,2 til 5,7. Det har været en lang række med valg, hvor I stille og roligt er gået tilbage. Hvorfor tror du stadigvæk, at den tendens fortsætter? Altså, vi skal jo huske på, at tidligere, der var det værre. Men nu er de på en stabil måde opad. Det er vi glade for. Men der er snart ikke mere tilbage at tage af. Ja. Det seneste, den tager jeg til efterretning. Så må vi har et par dage til, så må vi gøre det bedre. Alt tyder også på, at det er partiet og herren her, som står ved siden af dig, som tager dine vælgere. Hvad tror du, han er lykkedes med, som du åbenbart ikke er lykkedes med? Altså, det ting, vi har hørt under valgkampen, det er meget ultraliberale. Altså, det ene eller det andet. Så det kunne være, jeg ved ikke. I går lidt frem, men er det ikke lidt skønne, spildte kræfter i et større perspektiv, at I tager vælgerne fra det andet liberale parti i Grønland? Skulle det ikke hellere være fra et andet sted? Nu ved jeg så ikke, om det er udelukkende fra Atassut. Vi kan jo se, at Inuit Ataqatigiit er jo også sådan gået tilbage, og Siumut er gået tilbage. Der er en række partier, der er gået tilbage, så at vi udelukkende tager det fra Atassut, det skal jeg ikke kunne sige. Altså, jeg er ikke specialist i at granske sådan noget. Hvad tror du, der er lykkedes for dig og demokraterne i den her valgkamp, som det ser ud til, I lykkes med et eller andet? Jamen, jeg synes, vi har haft nogle fantastiske kandidater omgivet mig. Vi har været realistiske, vi har opført os ansvarligt, vi har ikke lovet guld og grøn skov, der ikke eksisterer. Og hvis man må lave et gæt på, hvad der kunne være grund til Atassut. Altså, Atassut har jo også i 1,5 år været med i en regering, der har haft en del møgsager. Altså, vi har været ude og kritisere Atassut for ikke at have ageret åbent omkring de sager, der har været med hensyn til bilagssager. Så det kan være en del af dem. Det får du selvfølgelig mulighed for at kommentere på, Knud Christiansen. Jo, altså i forhold til tidligere regering under IA og Demokraterne, der har vi taget ansvar. Vi stoppede koalitionen og sagt, det godkender vi ikke, det kan vi slet ikke acceptere. Så vi har sagt, vi skal genskabe tilliden mellem folk og regering. Så vi har taget ansvar, vi har gjort noget ved det, og det er det, derfor vi står her nu. Er der så ikke en pointe her? I kørte videre med en regeringsleder, der også skyldte i kassen? I den grønlandske, der beskyldte Atassut os for at have brugt en masse regler. Jeg skal hurtigt sige, at der er ikke nogen af de ministre, vi havde inde for demokraterne, der har haft fingeren ned i kagedåsen, så at sige. Men reglerne har været klare for Atassut og company. Rejserne skal være afregnet før rejsen, altså, og man kan da ikke rende rundt og sige, jeg vidste ikke, jeg havde en regning. Det er lige med, at man siger, jeg vidste ikke, jeg havde været ude at rejse. Så altså, det er rygsvømning, må jeg desværre kende. Og jeg vil også sige til sidst, at Atassut og Knud Christiansen var faktisk meget, meget, meget længe om at være med til at være et flertal, der sagde, at nu
må nok være nok. Og de har ikke været åbne over for at fortælle befolkningen, hvad der egentlig er. De Hvorfor har opført sig som selv om, ud, at I selv var involveret? Altså, vi skal huske på, vi skal alle sammen huske på, at der ikke har støttet naalakkersuisut formand. Det har vi ikke. Vi har støttet koalitionsaftalen. Det er det, det drejer om, og det er forskellen. Men jeg kom ikke tilbage til de tidligere ministre hos den tidligere regering, fordi jeg glemte, at Anda, han var lige så ny formand som mig. Jeg havde kun 3 dage, da vi udskrev valg, så jeg er nok en af de nye, der tog den beslutning, og det var også, det tog ansvar. Det var også, det gjorde i tide, vel at mærke. Du har været meget hård også ude her med kritikken i de seneste dage af Atassut, og at de ikke selv kendte reglerne, fik reageret i tide. Men viser det her ikke, burde ikke bruge de kræfter og den kritik på at gå mod den anden side af salen, mod venstrefløjen, både mod Siumut og mod IA, der står på den anden side af i hvert fald det politiske spektrum, Anda? Demokraterne behandler alle andre det samme. Hvis det havde været Siumut, så havde vi været ude med det samme. Hvis det havde været IA, så ville vi have været ude med det samme. Altså, ret skal være ret. Jeg er helt enig. Jeg er, som næsten alle borgere i det her land, så træt af, at der er politikere, der laver skandaler. Den ene skandale efter den anden. Jeg kan godt love, hvis der skulle ske noget lignende under min tid som formand for partiet, så vil der være konsekvenser lige sekundet efter, jeg har fået at vide, at der er sket noget uhensigtsmæssigt. Sådan noget tolererer jeg ikke. Vil du, Knud Kristiansen, har du et lignende budskab fra din stol, hvis det sker igen i Atassut? Altså, jeg har vist, hvilket formand jeg er. Altså, jeg havde kun 3 dage til at afgøre, lige efter jeg blev formand. Men jeg vil meget gerne tro på endda, at det er en lige sag. Det tror jeg gerne. Men ved forrige regering, der var det slet ikke sådan. Og jeg ved, som jeg huskede lidt dårligt i den grønlandske, at Anda, han var slet ikke med på det tidspunkt. Men alligevel, demokraterne, det var demokraterne. Her på falderæbet, hvor der var flere ministre, der brugte flere penge, end det var påkrævet. Altså budgetteren. Og det har vi krævet, at det skal tilbage trækkes. Det har det aldrig gjort. Jeg synes, at Knud Kristiansen vrøvler. Der er ikke nogen, der har overskredet nogen rammer, som var sat. Og så vil jeg også sige, at man har været meget ude at sige, hvorfor gjorde I ikke det samme ved jeres ministre? Altså, vi har ikke fået i Inatsisartut. Jeg var faktisk med under forrige koalition. Jeg var formand for Finansudvalget. Men hvis vi havde fået samme besked fra et revisionsudvalg, at der sker uhensigtsmæssigheder, så vil vi reagere på det igen. Og det beklager jeg, at Atassut ikke gjorde. Altså, de ignorerede det. De sagde, at vi har ingen beviser. Vi har et bevis fra revisionsfirma og revisionsudvalg. Ja. Altså, lad os huske, det ting, altså, lad os være realistiske. Begge vores naalakkersuisut-medlemmer, de trådte tilbage. Det er et ansvar, vi tog. Vi stoppede koalitionen, vi udskrev valg, vi sagde til befolkningen, vi vil genskabe tilliden mellem folk og regering. Og det er derfor, vi står netop her i dag. Så vi tog ansvar. Et hurtigt spørgsmål til sidst her. Hvem peger Atassut på som formand for naalakkersuisut efter valget? Atassut på mig, naturligvis. Så du vil selv være formand for naalakkersuisut? Hvis ikke det skulle være dig, hvem skulle det så være? Ingen andre. Vil du lave en alliance med Siumut igen? Det må forhandlingerne vise. Altså, vi har altid sagt, at vi er alt åbent for enhver forhandling til alle partier. Men hælder du mod et genoptagelse og samarbejde med Siumut, eller kunne man forestille sig, at I gik sammen med IA? Altså, den her valgkamp har været utrolig spændende. Det viser, at der er også nye tider. Det viser også, at der er nye mærkesager, som vi også brænder på. Så vi åbner alle på. I vil pege på den, der giver jer mulighed for mest indflydelse. Altså, det er sådan, det skal forstås? Ja. Demokraterne, hvem peger I på som formand for naalakkersuisut?
Jamen, det ville jo være en falliterklæring at stå og pege på andre partiers formand, så selvfølgelig peger vi der på Demokraternes formand, og hvis vi ikke kan vælge Demokraternes formand, så har vi en fantastisk næstformand. Hvis ikke det kunne være, at blive jeres formand eller jeres næstformand, hvem skulle det så være? Det må være op til en forhandling. Altså, vi er åbne over for alt samarbejde. Vi har ikke udelukket nogen. Kunne man se et samarbejde med Siumut? Man kan se os samarbejde med alle. Så ligesom herover, så er det den, der er klar til at give jer mest indflydelse, der kan fiske jeres stemmer? Jamen, som man har set vores valgkamp igen, vi vil gerne samarbejde med dem, der vil føre ansvarlig politik. Og det er det, vi brænder for, og det håber jeg, at de andre partier også kan se, og befolkningen. Det bliver sidste ord for i aften. Tak fordi I kom. I morgen der giver vi ordet til de unge her i aflagen i GU i Nuuk. Der er det de unge, der stiller spørgsmålene til partiformændene. Det sker mellem 16 og 17. Senere i morgen aften er der endnu en head-to-head, en mod en debat. Det er Stine Skifte, der har besøg af Parti Inuit og Parti Nalerak. Og på søndag er der så stort vælgermøde her i Nuuk, hvor I alle sammen, hvis I er i nærheden, er velkommen. Det foregår også her i aflagen på GU i Nuuk. Husk, at I kan skrive spørgsmål til næsten alle programmerne, til alle politikerne. Det kan I på vores Facebook-side, Valg i KNR. Tak for i aften.